nu filmer jeg. Filmer den lidt. Stor film er meget. Du skal sådan stå it was very yeah, now it's okay. Now it's filming straight forward. Before it was filming her feet. Yeah, I know feet fetish. Yeah, you like that, don't you? Fiona told me. Where are we going? I'm going forward. Forward game. Forward. Forward game.
metalhuset. Bro. Nice. Yeah, it's smart. Stole it from her. Jeg kan godt lide den. Hvor har du fået fat i den? Amazon. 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 Nice. UK. UK? Men den blev udsolgt. Det var sådan den sidste. Fedt. Så får det vel godt igen. Er den ægte? Nej, Det er bare en plastik. det var. Hvad har du skyldt den over? Jeg havde kigget på Team Wendy's, men det var bare lidt. 1000 kroner. Ouch. Hvad koster den der? 200. Det er dårligt. Desværre ikke med mit næste setup. Tak for noget nu. Hjelmen kommer jeg nok til at 3.000 kroner for. Sådan en hjelm som den der. Jeg har prøvet den, så sidder forkert. Jeg har det med at sidde den siddende hernede. Når jeg så har sådan en hjelm der, så sidder den alt for langt nede. Hej igen. Jeg håber ikke, at jeg får flere spærter. Jeg har 2 marked. I have 2 mags. Sig det til dommeren, så bliver det sagt videre. Ja, sig det til dommeren, så bliver det sagt videre. Jeg tror, det er samme, jeg har prøvet med. Jeg havde også en, der man vender sig lige om, så kommer han ind med løbet. Ene siden.
fint hej. Ja, det kan godt være. Jeg kunne godt lige bruge en AAP nu. Fucking good. Hej. Alle, der vil være hurtige, kan komme frem. Jeg gider ikke. Alle, der vil blive skudt først. Jeg foretrækker halv afstand. Der står lige skud lige nu. Ja, det har jeg prøvet, så lagde jeg mig ned. Der er en i fortet lige ved vinduet dernede. Granat. Ja, det er fint. Få den ned ad venstre side. Okay, jeg tager et run deroppe af. Lad mig ned ad venstre side, du dækker. Så kommer jeg tilbage igen. Ja.
Sådan lidt.